Facebook blev oprettet i år 2004 af Mark Zuckerberg, og han fik hjælp til det fra Andrew McCollum og Eduardo Severin. Dengang kunne man kun gå på Facebook på computeren. På den måde var man meget mere social, fordi at man kunne bare logge af Facebook og så gå ud og være sammen med sine venner. Så var de sociale medier ikke indblandet. Man fik på den måde 100% ud af at være sammen. Fordi at man tænkte ikke over, hvem der lige skrev til dig på Facebook. Det var fuldstændig ligegyldigt. Man koncentrerede sig om den, man var sammen med. På den måde fik man også et meget bedre forhold til folk. Tak fordi jeg ville komme. Selvfølgelig. Hej venner, hej. Man havde det meget sjovere. Selvom det nogle gange gik lidt galt. Det gør det jo af og til. Det har man ikke nogen indflydelse på, så må man bare oprede det. Og hvis man ikke kan redde det selv, så må man jo bede om hjælp. Selvom det kan være virkelig, virkelig pinligt. I år 2010 blev iPhone 3 udgivet. Det var den første smartphone og den første mobil, der kunne gå på nettet. Kevin Systrom slog hurtigt til. Bare kort tid efter oprettede han appen Instagram. Blot et år efter oprettede Daniel Smith, David Kravitz, Bobby Murphy og Evan Spiegel appen Snapchat. Jeans on, and my team strong. Get my drink on, and my smoke on. Then go home with something to poke on. Vi har jo bevist, at mange er afhængige. Det her, det er beviset. Uanset hvad folk foretager sig, om de laver lektier, om de arbejder, om de har frikvarter, de har mobilen fremme hele tiden. Og lige så snart den bare bipper, så er hele opmærksomheden fjernet fra det, de laver. Og koncentreret om den lille skærm. Folk går med den overalt. Det er sindssygt. What you wanna do, baby? Where you wanna go? I'll take you to the moon, baby. I'll take you to the floor. I treat you like a real lady, no matter where you go. Just give me some time, baby. 'Cause you know, even when we're apart,